Hvad siger du, Bjørn? Jeg plukker alle af dem. Ja, Jeg plukker alle af dem. dem alle sammen. Det lukker nu. Det lukker Alex. Laver du en til Alex også? Hvor er du sød. Den er ret nok flot. Ja, har du også fundet en sød en, Bjørn? Nej, Bjørn holder dem sammen. Nå, du skal passe på, at de ikke går i stykker. Hold forsigtigt med den hånd, hvor du... Ja, du skal ikke holde dem inde i hånden. Prøv at se, hvordan Karen holder dem, Bjørn. Du kan se sådan, så de stikker op af hånden. Så går de ikke i stykker. Ja, nu vil jeg ikke plukke mere. Nej, skal jeg hjælpe, så kan I plukke, så kan jeg holde dem. Skal vi gøre det sådan? Ja. Okay.